Træk røven ud. Her. Yes. Tag hans håndled. Yes, den håndled der. Yes. Og pres den ned af. Bare rul med. Træk røven ud nu. Hans arm må ikke smutte. Yes, det er fint. Fart, ind med den. Yes. Kom med op. Nick. Et minut. Mount ham igen, mount. Løfter mount. Yes. Op med knæet. Knæet på maven. Yes. Og mount. Og mount. Yes. Flot. Kravler op lige så stille og roligt. Yes.